Den er ikke i afdeling. Så bra. Hvad er det her? Hvem er den hvide varme, den? Eller kæmpe? Den er ikke herinde. Vi skal ind i byen og finde den, dreng. Er den i byen? Ja, fundet. Hvad? Er den fundet? Ja, den er fundet. Vi har fundet den her. Fedt. Kom, Fred. Har I fundet den? Ja. Okay, men så er det jo bare tilbage, ikke? Eller er det det? Jeg hørte også om, at du skulle tilbage med den. Nej, det springer vi i vores bolig. Hvem har den? Det har jeg. Så lad os dække, Andreas. Ja. Lad være at tage kunden på den måde. Det er bare... Hvor tænkte du ikke det på mig? Nej, kom. Det er det. Jeg tager den her side, jeg er venstrehåndet. Jeg er ikke nej, vi går bare igennem her. Kontakt. Ram! Jeg har en medic her. Medic. 1, 2, Vi har. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Det er et... Motoren, hørte du det? Jeg har ikke... Den går slet ikke igennem. Nej, okay. Den lyder sådan er cirka 20 meter for os. Skal vi ikke bare lave en ude i højre side, og så bare skubbe frem kun ude i højre side, så vi slipper for at tømme alt det herinde? Ja. Det mener jeg det her. Fede skydestillinger. Folk ligger bare på ryggen. Jeg løber lige forbi her. Jeg krydser henover. Ja, modtaget. Han er ramt. Ja! Ved du, om vi har nogen venstre? Eller er det der? Vi har 2-3 stykker venstre. Der er frem, eller hvad? Ja, tak. Hvem har rullen? Bare langs hegnet. Vi skal fuck det Øj. Det er en af vores der, ikke? De der med fødderne der stikker frem i randen. Det er jo. Det er godt. Ja. Det er alt for langt frem, den bombe. Nej. Kom videre. Lus, kaster. Jeg har meldt det, vi kommer bagfra. Vi har meldt det. Jeg løber for... Foran, Ulf. Har det. Hurtigt.
fremad! Luk sporen, luk sporen. Tryk på et! Jeg trykker! Støt ud! Har den lyst? Ja. Spil slut! Spil slut! Ja, drenge! Sådan, mand. Hvem var det? Sådan, mand. Fuck, mand! Det var fucking nice, det der. Ja! Jeg gider lige at tage min Mac. Jeg fik da en. Fuck, vi har været mange, mand. Det var okay. Bare bliver kære. Der skal snige her, hva'?